Mens I bliver siddende og stille, slapper af på den bænk, I nu har synes for allerbedst at være på. Er der lidt bølgegang og øjne? Jeg står lige overvejen, om der er noget, vi skal have rettet op på. Du siger bare til. Du skal altid høre efter coachen, så nu du siger et eller andet, det kan jeg nok. Ja. Jeg bare kører videre. Ja, det synes jeg. Skal tage